Hej. Hej. Skal vi gå? Hej. Halløj. Hvad bliver du nu fornærmet over? Hej. Fordi du skal have noget mad? Nå, det smager godt. Okay, selv tak. Så kommer det til venner sgu. Det er lige så der kommer en brandbil om lidt. Og der står han altså puster lidt, hva'? Ja, det var da også hårdt at sige sådan der, tror jeg. Det er kun en valp, den der kommer derude. Hej, papi. Du skal da have klippet pandehår. Hey. Vil du have kløver? Ja. Jeg ved ikke, hvorfor den savler så meget. Vores hunde gør det sådan, når den ser mad, jeg ved ikke. Ja. Puh, der lugter altså lige, da du kom herhen, skat. Ja, undskyld. Men jeg har heller ikke været i bad i morges. Så får jeg lige med hornet på det. Ja. Kan du flytte dig? Ja. Ja, de ved udmærket godt, hvor store de er, og hvor meget de behøver at genere. Altså, det er lige præcis der, hvor man ikke ønsker, at den sætter hornet i bunden. Hej. Hvad med at lade den ramme hegnet? Nej. Og skal du kløs? Var det det, du skulle? Lad os så blive uvenner, ikke? Prøv at se, der ligger noget helt derovre. Kadunk. Det ser vi det her. Ja, det må det være. Ja. Og her ser vi så to af de indfødte, der er i gang med at drikke. Jeg tror, at glasset er blevet lavet nede på det lokale keramikværksted. Hej, hvad skal du? Hej, hej. Det er fordi, der er ikke mere kløver inde på Hey. hegnet. Vi vil have det her udefra. Ej, du skal ikke slikke på hegnet. Det er rigtig dumt. Jeg har prøvet at tisse på det. Det gør den alder. Men den vil bide eller slikke? Den bruger tungen. Jeg tror, at det er fordi, de kan godt lide kløver. De har taget, hvad der var af god kløver derinde. Nej, det er da ikke meget herude, vil jeg så sige til jer. Ser du? Hvad de tænker. Vi står på dem, og Det må være gravid, den der. Prøv, ikke? Det må jeg så... Det er bare tykt. da jeg har korn, så havde jeg stanget, da du skulle sige sådan her om mig. Det er sjovt, at lige fjerner min hånd med hornet. Ja, men det oplevede vi også med dem, der så med det her sender. De gjorde, den stod også og skulle hilse på dem. Ja. Men de gør det lige så diskret, kan man sige. De ved godt, der ikke skal så meget til. Ej, hvor var
det sjovt, de kom, da der blev kaldt, hva'?